Yeah. Du er ikke en bitch. Du er en dejlig pige. Du er en dejlig pige. Hører du efter? Du er den dejligste pige. Første gang jeg så en i dine øjne, der blev jeg helt væk. Jeg følte mig smart, jeg følte mig hip-hop-stil. Jeg følte, jeg havde respekt. Jeg følte alt sammen ville noget at lægge for mit shit. Jeg følte, at hele verden den kiggede på mig, som om jeg var en konge. Jeg følte, at jeg stod på Titanic for at se stævnen, og du var min Kate Winslet. Men du ved godt, hvad jeg havde med mig, ikke? Jeg havde alle mulige problemer, alt muligt lort fra min fortid, så jeg var nødt til at løbe væk. Undskyld, jeg havde problemer, men nu har det anderledes. Jeg har stadigvæk problemer, men jo, jeg savner min eneste en. Og skatter, jeg savner dig. Bahar, jeg savner dig. Sadik, jeg savner dig. Jeg savner dine øjne, at dine øjne, de kigger på mig.